Min primære udfordring som leder er jo at blive ved med at bevare fokus på det fremadrettede, og så selvfølgelig få organisationen tilpasset til det. Få skabt tid og plads og rum til at udvikle virksomheden. Vækst via ledelse handler om at få sat ledelse på dagsordenen som et middel til at udvikle sin virksomhed og dermed få skabt mere vækst i målgruppen af små og mellemstore virksomheder. Det handler om at klæde ejerlederne og lederne af vækstvirksomheder på til at deltage i ledelse og ikke bare i specialistrollen. Hvordan får jeg den her til at vokse og så samtidig kunne slippe kontrollen i det? Så nogle af de der afklaringer og valg, som de bliver nødt til at skal have truffet for at kan løfte det her, det er det, som virksomhedsejerne skal igennem med her. Og i den afklaring, der ligger der noget omkring det her med, hvad er det i bund og grund min rolle som leder er i den her virksomhed. De vil meget gerne blive i specialistrollen, hvor de er gode, og de vil samtidig gerne over i lederrollen. De påtager sig for mange ting, og de har alt for travlt og har ikke tid til egentlig at tænke videre strategisk frem med virksomheden. Projektet er et samarbejde mellem de 5 væksthuse, Dansk Erhverv, Håndværksrådet og Syddansk Universitet. Baggrunden for, at vi deltager i Vækst via ledelse, det er, at vi ønsker at få nogle nye muligheder, få nogle værktøjer til at udvikle vores ledergruppe. At få nogle input til at netop at få skabt den her plads til at kunne lave strategi og vækstplan og den slags ting, som jeg har svært ved at nå i dagligdagen. Hvor er vi henne, eller hvor er jeg henne som person i forhold til det, som virksomheden skal bruge? Vi har savnet lidt inspiration fra ligesindede, der står i samme situation, som vi gør. Ikke store virksomheder, men mellemstore virksomheder, som har lidt andre problemer, end de større virksomheder har. Det vigtigste, jeg har lært indtil videre, er nok, at man skal have strategien på plads og blive meget konkret på, hvad vej jeg gerne vil. At se virksomheden oppefra og kunne se det som en helhed. Være åben og ligesom se anderledes lidt ud af boksen på, hvordan kunne løsningerne være, og hvordan kunne man gribe problemstillinger an, i stedet for at man tror, man har fundet de vise sten. Vækst via ledelse har jo så ramt 600 mindre virksomheder. Vi har lavet kvalificeret skøn på, at der er et betydeligt større behov. Cirka 2500 virksomheder kunne kvalificere til at komme igennem det her forløb. Så potentialet til at få lavet en opfølgning eller til at få gjort mere ved ledelseskompetencerne i de mindre virksomheder, det er der. Og det er vigtigt. Jeg skal hjem og arbejde med at få lavet en strategiplan og få skrevet den ned og få den både en kort og en lang, men også sørge for, at den når hele vejen ud til alle medarbejdere. Jeg skal have mine nærmeste medarbejdere med i processen for at få den speedet op. Principielt set kan det ikke gå hurtigt nok, det stopper jo væksten. Og også få et fælles verdensbillede, både i ledergruppen, men også blandt medarbejderne på, hvor er det, vi skal hen og hvordan gør man tingene, og få lidt af den forståelse med, der har været her.